Du skal vende skraldespanden på den rigtige måde. I over et år har jeg undret mig over, hvorfor den ene af skraldespandene ikke blev tømt. Og jeg skriver til Roskilde Kommune, og så siger jeg, hvad er årsagen til, at den her metal- og glasspand ikke er tømt. Og så får jeg tilbage, du har ikke vendt din skraldespand på den rigtige måde. Gosh, tænker jeg. Er vi i et samfund, hvor skraldespanden bare skal være på den rigtige måde? Så jeg kommer til at tænke på, er der noget i dit liv, hvor du ikke har vendt skraldespanden på den rigtige måde? At du ikke har stillet dit skrald ud, sådan så det er bare lidt tilgængeligt? Ja, så har du vendt din skraldespand på den rigtige måde. Tantra 33 ud af 100 dage. Vend skraldespanden rigtigt.